Her sidder jeg med en balje, hvor muslingerne, eller østersen, de har ligget i klorinvand. Jeg har godt nok haft dem til at ligge 5 dage. Og herover er så dem, jeg har renset, så de er super fine. Du kan også se, hvor smukke de er. Og når de ligger i klorinvand, så dufter de jo slet ikke af fisk mere. Så dem kan man sådan ligge på bordet som pynt. Jeg har spist blåmuslinger hele sommeren. Dem kan jeg godt lide. Så dem har jeg også renset. Fundet kogler. Fundet noget drivtømmer, som vi vil save over og lave til små fyrkaststager. Jeg tænker, jeg kan jo ikke lide den her østersen. Så jeg har ringet til fiskehandleren og spurgt, om han havde nogen. Det havde han ikke. Han kendte til nogen, der skulle have en vinmesse. Og dem kendte jeg tilfældigvis også. Så ringede jeg simpelthen bare og spurgte. Man kan også overveje at ringe på et hotel og spørge, om de vil gemme skallerne, og så kan man jo hente dem og så rense dem. Du tager simpelthen bare en kniv. Og så det handler om, det er at få det der løse fisk, der sidder her. Det skal du simpelthen skrave af med en kniv, og så skyller du den. Og se, så er den bare super fin. Så skal den bare ligge og tørre, så er den klar. Altså, jeg er jo god tid, det er først til april, men jeg kan godt lide at være god tid. Så har jeg styr på tingene. Ja. Det kan jo være hvad som helst. Man skal bare bruge sin fantasi. Nu har vi fundet på strandtema, så måske du også skal det. I dag har vi lavet et prøvebord til Isabellas konfirmation. Så vi har ikke noget at skrive på stenene, som ligger som bordkort. Og troldhassen, dem vil vi have spredt sort, så de ligesom symboliserer tang. Sivene, der har jeg nogle koglesiv til at stå til tørre. Så det kommer til at se lidt anderledes ud, så jeg skal nok tage billeder. Men det er jo bare sådan ligesom for at få en idé, og om Isabella synes om det. Vi skal have lammegilde i dag, så derfor tænkte jeg, så var det jo en god lejlighed lige at prøve det på.